utrolig mange gode oplevelser med herfra, både fagligt og socialt. Rent fagligt så har det jo været nogle fag, jeg rigtig godt kunne tænke mig at have, hvor de har været mere erhvervsretlige og mere rettet til at skulle ud i erhvervslivet bagefter. Og rent socialt så er det, vi havde en fantastisk god klasse. Vi var kun én klasse per årgang dengang. Virkelig godt sammenhold. Handelsgymnasiet har haft den betydning, at jeg fik en rigtig god rygsæk med mig. Det var fagene som virksomhedsøkonomi og afsætning, som var den store rygsæk at tage med sig, i og med at jeg skulle ud og arbejde med økonomi. Derudover så er der jo fag som matematik og finansiering, også engelsk, som har hjulpet mig på universitetet, også i mit daglige virke som revisor. Jeg vil stadigvæk sige, at den Australien-tur, jeg havde på mit 3. år, var bare helt fantastisk. Altså, vi tog afsted, og det var med de her synergiskoler, så det var en hel masse skoler, hvor vi tog afsted. Desværre ikke med til Australien mere. Men jeg er også ret sikker på, at Oles Kina-tur er noget af et tilløbsstykke. Der var min lillebror afsted, fordi jeg fik også min lillebror til at gå på handelsgymnasiet, og han har også været enormt glad for det. Og han var i Kina og siger, at det var noget af en oplevelse. Selvom det er en lille skole, så synes jeg i hvert fald ikke, det er nogen svaghed. Jeg synes derimod, det er en styrke. Jeg synes, det er en styrke, at du har et forhold til dine lærer, og at du ikke bare er et lille nummer i en stor flok. Der er enormt frie rammer. Det er så fedt, at man føler sig forstået af lærerne, og det er den her intimitet af den her lille skole og de her rammer, der gør, at det er helt unikt at gå her. Vi har stadig et rigtig godt sammenhold. Hvert år der har vi julefrokost sammen, hvor vi mødes og holder en fest sammen med vores gamle dansklærer.